Jamen, succes, det er jo at, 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 at nå et mål man har sat. Og øh, succesen, øh, den, den, den oplevede jeg øh, allerede den gang jeg ringede på som en lille purk og spurgte om om jeg måtte have lov at vaske den beskidt bil der stod ude foran, og, og jeg fik ja. Det var det, var succes. Det var det var at at at, at nå sit mål. Og, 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 og man kan blive ved, det, det gjorde jo, at, at at glæden ved at arbejde for mig blev enormt stor. Og det er jo lige meget, om jeg så i eller kører taxa eller ejendomsmænd eller, eller whatever. Så succesen, det er at udføre sit arbejde rigtig godt, så, så godt man kan, og få den glæde, man får ved at, at blive værdsat. Så, så succesen er selvfølgelig. Man kan, man, der er nogen, der måler succes i penge. Det gør jeg ikke. Men, men, men jeg kan ikke undgå at sige, at selvfølgelig har jeg opnået nogle mål, som jeg aldrig havde drømt om. Men, men det er i min verden ikke succes. Det, det, er, det er dejligt. Men succesen er heldigvis hver gang, jeg opnår et nyt mål. Og det, der sker, det er jo, at, at i, i, i dit liv. Så snart du er nået dertil, så, så skal du videre, og succesen er at komme videre. Det er jo, det er jo, øh, det er jo selvfølgelig lidt farligt, fordi, fordi, øh, fordi man, man på et eller andet tidspunkt jo ikke kan komme længere. Ikke? Altså, man kan sige, at, at der, der er nogle mennesker, der har oplevet så meget, så kun en tur til månen kan være rigtig det næste rigtige oplevelse for dem. Men, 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 for mig der, der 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 er heldigvis ikke noget så langt endnu. Der har jeg stadigvæk dit leder ved at, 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 at nå de mål, som, som, som jeg gerne vil. Og der er hele tiden, der sker hele tiden noget øh, øh, i verden og i økonomien og i alt øh, i firmaet, så, som gør at, at jeg hele tiden skal stå og og arbejde med det. Og for mig er succesen, at det lykkes.